Jeg skal i det følgende fortælle lidt om mine opgaver og min seneste udrejse til Peru fra den 24. juli til den 21. august. Første opgave var en lejr for søndagsskolelederne fra Chiclayo, hvor jeg skulle undervise dem om, hvordan man underviser for børn og unge. Bueno, ahora ya que han visto el video, como... Og det kunne jeg godt gøre sådan på det indholdsmæssige, men jeg synes, jeg manglede lidt pædagogisk ekspertise. Og derfor havde jeg bedt Jorge Quintana fra Yuri Mauers og hans kone Melinda om at lave en video. Jorge arbejder med børn og har børneklub i Yuri Mauers, og hans kone Melinda er lærer og arbejder også i et projekt med børn. Så de havde lavet en video, hvor de gav nogle gode indspark, og det var rigtig godt for deltagerne at høre på dem også. Hasta que sientan ese amor que tenemos para ellos. Der var en 8-10 deltagere, som arbejdede sammen i grupper og fik fremlagt det, de havde lært i løbet af kurset. Det var et par gode dage med masser af gode snakke og hygge og morsomme stunder undervejs. Efter kurset rejste jeg til Yuri Mauers for at besøge Jorge og det projekt, som vi har sat på benene der i regnskoven, hvor Jorge han driver en børneklub. Byen Yuri Mauers ligger ved Guayaga-floden, som længere nordpå bliver til Amazonfloden. Adiós. Digan que están arrepentidos por sus pecados. Entonces, ¿cuál es el mensaje? Om lørdagen var jeg med til børneklub, hvor Jorge har samlet omkring 30 børn, som mødes til lege og aktiviteter, sange og bibelfortælling. Børneklubben har været i gang i et par år nu, og det næste skridt er at forsøge at række ud til forældrene og prøve at invitere dem, så vi måske på sigt kan få dannet en luthersk kirke der. Efter besøget i Yuri Mauers var jeg tilbage i Chiclayo for at have en uges bibelundervisning med brødrene i kirken der. Jeg underviste om kirken og det at være medlem af en kirke, ud fra et materiale, jeg havde lavet for nogle år siden. Der var ikke så mange deltagere i løbet af ugen. Kun om fredagen kom der en god flok. Men de fik lyttet og talt godt sammen om emnet og kom med mange gode indspil undervejs. Jeg havde også et møde med præsterne Harold, Merci og Pepe, hvor vi talte om samarbejdet og også fortalte dem om ressourceplatformen, som vi planlægger at lave, og også om det kursus i pastoralteologi og liturgik, som vi gerne vil udbyde. Celebramos la Santa Cena. Jesús nos invita a comer el pan de vida, que es su sangre y su carne. Y esta invitación. Om søndagen prædikede jeg i kirken i Las Brisas, inden jeg rejste videre, og derfra tog mod Bogotá i Colombia for at besøge pastor Harold, som jeg har haft kontakt med i omkring 6 år. Udover at mødes med Harold og opmuntre ham og familien i arbejdet i kirken i Bogotá, så var en del af formålet også at mødes med et par folk, som jeg gerne vil have til at bidrage til vores ressourceportal. Ressourceportalen er en digital portal, som vi gerne vil opbygge med mange forskellige ressourcer, materialer, studiematerialer til de lutherske kirker i Latinamerika. Og for tiden er jeg i gang med at samle nogle gode folk til at bidrage med det. Og det bliver nogle gode møder i Bogotá, blandt andet med en pastor fra Miami og en præst også fra Bogotá, som har en del materialer, som jeg muligvis kan bruge i den her sammenhæng. Næste skridt er, at vi skal have sat gang i at lave en hjemmeside, så vi kan begynde at få samlet nogle af materialerne og på et tidspunkt få det udgivet. Som en del af
ressourceportalen vil vi gerne udbyde et kursus i pastoral teologi og liturgik, og det bliver noget, som jeg også kommer til at lave for DBI, altså et dansk kursus, men så også lave et på spansk. Og her tror jeg også, at vi kan få god gavn af kontakten til kirkerne i Bogotá, da de har en længere historie og har en større liturgisk bevidsthed, end vi ser i nogle af de andre kirker i Peru for eksempel. Så på den måde var turen også rigtig god i forhold til at få dannet nogle kontakter og få talt med nogle folk, som kan blive til gavn i forhold til ressourceportalen og pastoralkursen. Næste udrejse bliver fra midten af november, hvor jeg blandt andet også skal mødes med nogle folk for at tale om ressourceportal og pastoralkursus. Og derudover har jeg talt med Harold i Chiclayo om at lave et kursus hos dem. Jeg håber, at videoen her har givet lidt indblik i de opgaver, som jeg arbejder med.